Velkommen til TV Ungdom. I dag har jeg to gæster. Velkommen til, Birgitte. Du er psykolog. Ja. Og velkommen til, Bodil. Du er tidligere misbrug. Hvis jeg starter med at stille spørgsmål ind til dig. Du er selvfølgelig tidligere misbruger. Hvem var der sådan en specifik grund til, at du begyndte at tage ASD? Altså, første gang jeg gjorde det, var jeg 13 år. Jeg var til en koncert med mine venner, og jeg tror faktisk, grund til, at jeg gjorde det, var måske gruppepres. Og så vil jeg godt eksperimentere lidt med det. Så det var nok bare det første gang. Det var derfor. Du er psykolog, Birgitte. Ja, det er jeg. Ja. Hvordan er det så at arbejde med de her unge på LSD? Jamen, det er en kamp, men det er en fornøjelse, vil jeg sige. Arbejde med alle de unge mennesker, og forhåbentlig kunne få en indflydelse på dem, og ligesom tage en hånd om dem, og bare hjælpe dem. Så godt som vi nu har. Ja. Nu siger du, at få indflydelse på de unge. Hvordan er det, jeres hjælp påvirker mennesker? Vores hjælp, det påvirker dem simpelthen på den måde, at vi tager vores tid til at snakke med dem. Det kan både være i grupper eller individuelt. Det er fuldstændig lige meget. Men vi går simpelthen hen og ligesom tager fat det sted, hvor det virkelig er galt jo. Og det er også der, hvor der er rigtig, rigtig mange unge, hvor det faktisk bare skyldes barndom jo. Så tager vi lige fat i barndom. Jamen, hvad gik der galt der? Du ved ikke? Og samler op på det. Så vi ligesom kan sikre os, så ved du hvad? Hvis de unge her, de gerne vil være clean, have en ny fremtid jo. Det kan de også godt jo, så længe de selv tror på det. Så vi går sådan hen og giver dem den tro på, at de kan få en god fremtid igen. Ja. Odile, du kom på din første afvænning, da du var 21 år, og nu er det et stykke tid siden, du stoppede med at tage stoffet. Hvad er din holdning til LSD nu? Altså, det er godt nok været 7 år siden, og jeg synes virkelig bare, at alle de unge skulle holde sig væk fra det, fordi det fører ikke til andet end problemer, og man får det dårligt med sig selv, og man bliver jo helt væk. Så jeg synes virkelig bare, at man skulle holde sig væk fra det. Altså. Nå. Hvad vil dit råd til være til andre misbrugere af det her stof her? Det vil nok bare være, at de skal passe på deres skole, og de skal passe på sig selv, og bare lade være med at omgås med de her mennesker, og de skal omgås i et godt miljø, og bare passe på, hvem de går med, og så videre. Ja. Tak til jer, og tak fordi I gad at komme på besøg. Selv tak. Selv tak.